Jeg tror, jeg kan jo nærmest ikke engang sove i nat, altså fordi at jeg glæder mig så meget til i dag i forhold til offentliggørelse og det hele. Godt at se dig. Ja, lige meget. Det var en overvejelse. Ja. Jeg er Aalborg-dreng. Jeg har spillet i AaB største delen af min karriere, og nu får lov til at repræsentere igen. Det, det var bare et perfekt tidspunkt. Jeg har i hvert fald ikke læst det nogen steder endnu. Nej, det har jeg ikke. Så det er alligevel imponerende. Det er virkelig sjovt, at vi fik holdt. Jeg havde lyst til at genfinde den glæde, jeg synes, der skal være ved at spille fodbold. Og hvis der er et sted, hvor jeg ved, at det kan lade sig gøre, så er det her. Og så selvfølgelig hjerteklub. Altså, så lige pludselig gik det hurtigt. Vi er først og fremmest utrolig glade og stolte over, at Lukas Adder kommer hjem til AaB. I 2012, da Lynge han solgte Lukas til Ajax som 17-årig, der havde vi jo et håb om, at han på et tidspunkt ville vende hjem til den rød-hvide trøje, og vi havde jo ikke troet, at det ville være muligt på nuværende tidspunkt at hente Lukas hjem. Hvad var det for en kamp, jeg var her til? Jo, Brøndby. Ja, men da vi så fik nogle signaler om, at det kunne være en mulighed, og at Lukas var rigtig klar på at komme hjem, så tog vi jo kontakt til Grasshoppers og forsøgte at overtale dem til en aftale, og jeg er helt sikker på, at Lukas også har gjort det samme. Vi har sådan tre kampe, hvor vi sådan vinder 4-1 i Horsens, 3-0 over Midtjylland og 5-1 eller sådan over OB, og så skifter jeg så. Og det har så gjort, at vi har opnået en aftale i første omgang indtil sommeren 19, og derefter har vi så en option, som vi har mulighed for at indfri, hvis det går, som vi håber. Den ser sgu god ud, banen også. Den er rigtig god. Den er faktisk rigtig god. Det er fantastisk. Så nu står vi herinde på stadion, ikke? Og lige pludselig så løber minderne hurtigt. Så det glæder mig til at genleve. Er det her med United, eller? Der er boldbanen. Er det? Ja. Jeg har sådan en mobil, jeg sidder sådan nede bag det her mål. Så har jeg sådan en mobil med ind. Det måtte vi jo ikke. Og så sidder jeg sådan en gammel Sony Ericsson. Så lige tager billeder af Ronaldo, når han kommer forbi og sådan noget. Jeg tror måske, der er mange, der kan spejle sig selv lidt i den vej, som jeg er gået. Altså nu har jeg været igennem hele AaB's ungdomsafdeling og fik debut på førsteholdet til sidst. Og så taget skridtet ud til udlandet, og det tror jeg, det er mange, der også gerne vil tage den vej. Og så kan jeg jo dele ud af mine erfaringer, og jeg kan på banen måske forlange mere, fordi at jeg ved, hvad det vil sige at spille i en topklub, og jeg ved, hvad det kræver at skulle præstere hver dag på højt niveau for at få en chance for at spille. Den træningskultur er der noget, jeg vil gå efter og tilføje. Sådan, Lukas. For satan. Goddag. Godt at se dig. Jeg håber dels, at vi får at se det der megatalent, som han har, og at det kan folde sig ud på vores hold, så vi kan blive endnu dygtigere til at skabe chancer og score mål. Og så håber jeg også, at vi ser en moden person. Det er i hvert fald det, jeg har mødt allerede nu. Det er simpelthen Baobak, det der. Der var ingen. Der er jo ingen af os, der har set ham spille. En moden knægt, som jo stadig kun er 23 år, og som også godt vil bidrage til fællesskabet og bidrage til, at også nogle af vores yngre spillere, at de får noget erfaring og nogle gode råd med på vejen. Og det er jeg helt sikker på, at Lukas vil bidrage med. Jeg er bare blevet modnet på en helt anden måde, end jeg ville være blevet herhjemme. Har lært vanvittigt mange ting, har været igennem Ajax-skole, spillet en masse kampe der, på højt niveau i den hollandske liga, europæisk, har stået på eget ben i 6 år nu, og lært, hvad det vil sige at bo i udlandet, og træne i udlandet, og den professionalisme, der er omkring det. Super, tak. Så det er en masse af de ting, som jeg vil bringe med hjem, og tilføre holdet, og hjælpe til i spillertruppen op, og også hvor der er rigtig mange unge spillere. Nu har vi hentet 3 offensive forstærkninger i det her transfervindue. Hvordan synes du, truppen den ser ud nu? Jeg synes, at den ser fantastisk spændende ud. Vi har en fed kombination af spillere i alle aldersgrupper. Der er masser af unge spillere på vej. Vi kan også se nedenunder, at
vores U19 er særdeles spændende. Så har vi også nogen, som er ved at have en vis rutine, som er i midten af 20'erne. Og så har vi et par ældre herrer, som en Riskorn Wirtz. Så jeg synes, det er velkommen. En fed kombination af rutiner og talent. Goddag, gamle dreng. Det er godt at se dig. Hvad håber du, at det her ophold det kan bringe til klubben? Succes, selvfølgelig. Hvis holdet har succes, jamen så er der en stor chance for, at jeg også selv vil få succes. Og så er det spilleglæden. Have den der følelse, som man havde, da man var barn. Altså, og det er jeg stensikker på, at jeg vil få her. Og hvis man først får skabt den følelse, jamen, så er chancen for succes også meget større. Så de to ting sammen, så er jeg sikker på, at det bliver et sindssygt godt ophold her.